Hej så alle sammen og velkommen til Call of Duty Ghosts. Yeah! Det er vores første video med Call of Duty Ghosts. Og ja, tak for 300 år. Så Ja! og en ting mere. Det er vi spiller Kill Confirmed og på Octane. Og der er dobbelt XP. Vi slutter også her om 5 minutter eller sådan noget. Ja, Ja. Så vi skal skynde os at udnytte det. Ja, skal vi. Du puster meget i mikken. Nå ja, det er fordi jeg græder. Nå ja, han græder. Sådan der. Og ja, Fordi der ikke er så meget dobbelt XP med. er det muligt at kunne skrue op for lyden, fordi mik er ikke særlig høj, synes jeg. Jeg prøver lige selv at skrue op herinde, før jeg starter. Audio setting. Prøv at sige noget. Ja, Peter han gør det. Ja, hej. Fint nok. Godt. Ja, Godt hej. nok. Sådan. Ja. Men yes, vi spiller Call of Duty Ghosts. Og Læg. der var et eller andet, jeg skulle sige. Jeg kan bare ikke huske det. Ja. Der har jeg godt huske, hvad jeg skulle sige. Hvad skulle du sige? Det er lækker. Ja. Nå, det er ikke så godt. Nej. Jeg ser lige om der er... Nå, jeg har også Facebook åben på min mobil. Ha! Der var. Sådan der, så lækkert ikke. Hjælp det. Ja, det gjorde det godt nok. Ej, Det var fuck! Der er en, der kaster granat ind til mig. Og vi shit. Ej, jeg glemte. Ja, det her spil, det er rigtig fedt. Indtil videre. Ja. Ja, nej, ikke indtil videre. Ja, det er fedt. Nu har vi haft det i... næsten en uge. Ja. Fra i morgen af, så er det en uge. Nemlig. Og Det skal fejres. grund til at vi ikke lige har uploadet første dag, det er fordi det kunne vi ikke. Eller første dag, det kunne vi godt, men vi havde ikke rigtig lyst, fordi vi ville gerne lige prøve Call of Duty først. Ja. Hvordan det var og sådan noget. Så det var det. Ja. Og Hvis nu det ikke var så godt sådan, så... Ja. Nå jo, nu ved jeg, hvad jeg skal sige. Ja, vi starter nok en road to prestige. Eller hvad? Race to prestige. Ja. Det går ud på, at vi filmer sådan her episoder, og så gælder det også... Så gælder det simpelthen om at komme prestige. Ja. Helt op til det sidste. Og der bliver nogle enkelte episoder. Det bliver ikke hver dag, det bliver sådan nogle af dagene, der kommer det. Ja. Så Så. går Det er ikke hele tiden godt. det er for meget for os. Hvis det er sådan hver dag, så det er måske lidt for meget. Men ja, jeg er i level 35, nej 36, og Kran er i level 30. Ja. Jeg kunne godt have været højere level, men jeg var nede Men, sådan for mig. Ja, så havde han været højere, meget højere level end mig, tror jeg. Måske. Fordi Måske at ikke. du var i level 25. ja, eller sådan noget. Og jeg var i level 20, tror jeg. Så fordi du var Altså. derovre, så kom jeg i level 36. Ja. Jeg kunne først spille i går. Ja. Men ja, vi spiller Kill Confirmed, og det får mig rigtig meget XP. Det er godt at spille, hvis man gerne vil hurtigt level, synes jeg. Ja. Fordi man får cirka de der 5.000 XP per match, næsten. Ja, sådan. Hvis man klarer det rigtig godt, så kan man få 10.000. Det har jeg prøvet mange gange, hvis man klarer det godt. Shit. Ja, Shit, det er meget sygt. Men det er også fordi, der er dobbelt XP lige for tiden. Så ja, på hver fjerde match i Kill Confirmed, der er jeg faktisk gået level. Og det er ikke engang løgn. Shit. Nu spiller jeg så også, nu er jeg også i det her level, så nu er det nok 5 matches eller sådan noget. Så er jeg level. Måske mindre. Ja. 4 igen. Stadigvæk. Men det ved jeg ikke. Men det er fedt, det er fordi, at du går så hurtigt i level, synes jeg. Ja, det er dejligt. Åh.
Shit. Det ved jeg ikke, om du har lagt mærke til, selvfølgelig. Ja, jeg kan godt mærke at gå hurtigere level, når det er dobbelt. Ja. Der kommer bare ikke så meget dobbelt XP. Det er de første gange. Ja. Jeg tror det er nu også, så kommer der først om noget tid. Ja. Også grunden til, at det går så... Hvad? Ja, hvis det er, vi skal have dobbelt XP, så skal vi bare købe Monster Energy. Der er sådan en kode på, så får man dobbelt XP. Og det gjorde mig lige tørst, det der. Selvom jeg ikke kan lide det. Ja. Bare sådan en kold kult. Dejligt. Ej, det er lang tid siden, jeg smagte sådan noget. Ja. Jeg Det skal ikke, være hvorfor jeg kunne det. Vi skal ikke give børnene idéer, eller voksne, eller hvad fanden nu det er. Vi skal ikke give børn IKEA. Nej. Men yes. Ja. Hvad var den jeg nu skulle til at sige? Jo. Du går... Grunden til at jeg godt kan lide Kill God 5, det er fordi, når du nakker en, så får du de der 200 point for at nakke en, eller 100. Og så får du også 100 plus 100 for at tage den der ting. Confirm. Ja. Så du får 200 i alt, og det er meget sygt. Så hvis der du bliver nakket, og de ikke har taget din tag endnu, så hvis du tager den selv, så får du faktisk 500 plus. Ja, Det er sindssygt. det er en god ting. Hvis du får din egen dog tag, når du dør, så får du 500. Det er også en god ting. Det er dejligt. Jeg kan godt lide det der challenge, der kommer. Ja, det er dejligt. Så får man One også lidt kill ekstra. melee. Jeg skal knife en. Hvis jeg knifer en nu, så kan det være, så får jeg care package. Og så nogle gange, så får jeg noget mega godt. Der var et tidspunkt, så fik jeg, hvad hedder det, sådan en helikopter, hvor jeg sad op i den, og så kunne man bare snipe deroppe. Fedt nok. Ja, jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Har du også prøvet at få Chemstrike? Ja, men den lander på taget. Røv. Ja, Ja, til dem, der ikke ved, hvad Chemstrike er, det er Moab. det er slags nuke. Ja, dræber alle. Hvis I ikke ved, hvad Moab er, det er en mother of all bombs. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det en nuke. Simpelthen en atombombe. Hvis I ved, hvad en nuke er, ja, så er I bare en Sådan en atombombe. Ja, Hvis I ikke ved, hvad en atombombe er, så gå op og google det. Ja, og hvis I ikke ved, hvad Google er, ja, så er I fucked. Hvis I ikke har en computer, så er I dårligt. Ja. Ja, det var lidt underligt, hvis I ikke... Ja, hvis I ikke havde en computer og i de her episoder, jeg tror, vi har faktisk startet Race to Prestige, så det her, det er første episode af Race to Prestige. Ja, mate. Hver gang vi er færdige med matchen, så skal vi lige vise, hvor meget du har fået. Så skal du lige vise, hvor meget du har fået og sådan noget. Ja, sådan noget, det er shit. Ja, så vi lige ved, så man lige kan følge med. Og så også lige sige, hvad level jeg er i, og hvor meget jeg mangler. Så når matchen slutter, så stopper vi ikke med det samme. Så er vi ude i lobbyen, og så... Ja. Og så recorder vi egentlig bare videre derfra. Ja. Så det bliver, og så deler vi det op i episoder. Ja. Så vi lader den bare køre derud af nu, Kaller. Ja, selvfølgelig. Indtil vi ikke gider at spille mere. Eller record mere. Ja. Så lad os bare det. Og ja. Hvis vi skal vi bare tage en lang episode, hvor vi skifter matches, eller hvor vi bliver i den samme. Og Kriller. Ja. Det var morgens aften. Det er morgens aften i dag, ikke? Det ved du godt, ikke? Nej, det var i går. Var det i går? Ja. Var det i går? Ja, det var søndag. Så er vi forældre dumme. Nå, hvorfor da? Nå, de har lavet and og alt muligt i dag. Vi fik and i dag, og så brun sovs og kartofler, og hvad hedder det, alt det der. Vi skal også til at rise der mange. Hvor fedt. Ja. På en mandag. Det skal jeg lige op og sige til mine forældre, at det var i går. En fra mig, der første dag, hun har altid første dag på morgens aften. Ja. Det skal jeg lige sige til mine forældre, fordi så det var fandme dumt. Ja. Nå, det er lige meget. Nå, lige meget. Hallo, bare lidt med at sige det. Så tror jeg, det var i dag. Ellers bliver det sådan helt trist. Ej, det vil jeg gerne sige, bare for sjov. Nå, okay. Ja. Men ja, så nu skal vi lige... Jeg er level 36, du er level 30. 30. Ja, og ikke kommer alligevel. Yes, man. Okay. Jeg skal bare lige ud i lobben her. Så ja, jeg tror, jeg låser op for en ny klasse. Og så vil jeg bruge Bison med sådan en sindssyg scope. Det er vist meget godt. Skal jeg lige prøve at lave. Det skal jeg prøve at lave. Ja. Jeg håber, man kan høre dig ordentligt, fordi at... jeg synes nemlig ikke selv, jeg kører dig. Så måske hvis jeg skruer op selv. Prøv at sige noget. Hej. Okay.
Okay, nu kan den høre det meget bedre. Jeg ved ikke, om man kan høre dig bedre inde på videoen. Det må jeg håbe. Ja, det håber jeg. Det går nice. Sådan lige Ja. Det var 20 squat points. Jeg har 149 tilbage. 149 squat points? Ja, tilbage. Jeg har lige brugt 20. Det vil sige, jeg har haft 161. Ej, hvor er du lækkert. Ej. Fuck ja, ja. Fuck man, hvor sygt. Fuck, jeg skynder mig til en perk til. Okay, jeg skal have Bison med... Bison, eller hvad den hedder. Ja. Bison. Okay. Ej, den starter allerede. Nå, jeg ikke engang få det på. Nå. Jeg tror, vi prøver sniper. Og første i gang. Men ja. Så skal vi sat nemme som mig. Hvad skal du bruge? Den her bane kan jeg godt nok ikke finde ud af at snipe i. Det er... Der er hele tiden nogen, der kommer. Helt klart op. Du kender godt den der bane, hvad den nu hedder. Den der bane, hvor du viser mig den her glitch. Eller det er ikke en glitch, men det er nede i vandet. Der er sådan en bus, og så er der vand. Og så kan man kravle op af sådan en, som om det er en stige. Nå, det er flottet. Ja, flottet. I den bane, der skulle du selv prøve at bruge sniper, og så camp derop. Nå, det kan jeg godt huske, det vi lige prøvet en gang. Jamen, det har jeg også gjort. Det gør jeg hver gang, når jeg spiller den. Så camper jeg bare derop. Fuck, man. Jeg fik en, jeg fik en 2 skruer eller sådan noget sidste gang. Bare ved at campe derop. Fordi de kan ikke se dig næsten. De ved ikke, hvor du er. Du skal bare sidde og snipe derop. Fedt nok. Sygt sted at snipe. Fuck, sgu ikke lidt trick shit. Og hey, jeg har faktisk fundet ud af, at man kan ikke gemme banerne, der er her. Den recorder det ikke. Inde på selve... Nej, det jeg tror ikke, der er... Der er ikke sådan en ting, der hedder taler. Ja, er der det overhovedet? Nej, det er der ikke mere, tror jeg. Der er tjekket. I hvert fald. Det er kun i Black Ops 2 og Modern Warfare 3. Og Black Ops 6. Ja, sådan her. Bison, den er fucking overpowered. Har du prøvet den? Ja, jeg synes ikke helt om den, der hvor starter klassen. Nej, det kan jeg ikke så godt lide. Jeg har den også bare lige uden attachments. Men det er også fordi, at jeg nåede ikke at købe det der sigtekorn. Hvis man putter sådan et sigtekorn, hvad hedder det? Recoil, tror jeg det hedder. Eller ACOG. ACO-scope. Sådan sindssygt. Bruger du sniper? Ja, jeg fik 4 kills i træk. Fedt, mand. Ja, man. Og det kommer på video. Quickscope. Fuck, det er intens der. Griller, hvad er min score? Din score, den er 7-2. Okay. Fuck, jeg havde ikke mere armor, så jeg sad bare og skudt efter ham der var efter mig. Jeg troede lige, jeg skulle til at dø. Jeg skudte med min pistol efter ham, så jeg troede bare... Fuck, jeg blev bange. Ja. Hvor er han hen? Nå, der er han. Nej, jeg kan ikke lide det. Fuck nu det. Nu døde jeg. Han løb bare sådan rundt om mig. What the fuck? De der hunde, de dør ikke af et skud med sniper. Nej, det er fucked up. Fuck the game. Det er lidt mærkeligt. Ja. Du skal bare knife dem først. Hvis du er tæt på dem, så knife dem, og så bare skyde dem. Så har de ingen chance, så vælter de nemlig. Så vælter de. Okay. Det er et skud med sniper, det kan også sige det vælter. Skal lige gøre noget med dem. Kan man tage dem bagfra? Ja, okay. Og forfra? Oh shit. For fuck's sake. For fuck's sake. Ja. Skal I sige hvad sniping er? Det er noget, skal jeg sige hvad sniping er? Sniping det er sådan noget med sådan en stor sigtekorn. Du må bare skyde dem. At være rigtig ulækker med dem. Jeg havde bare brugt dem om røven på den der hund der. Så tror jeg godt nok lige den skriger eller piver. Det er sådan piven. Og så når sniperen kommer, så siger de bare bang. Jeg bliver helt meget trusen af det. Nu går det sgu nedad. Fuck, det går ned ad bakken.
Ja, og nu bruger jeg vores den der Før det Q7. gik det opad i bakken, og så nu går det bare nedad. Hvorfor? Rank up! Så er man ranket op. Level 37. Godt det der. Nu er jeg kaptajn 2. Godt. Au! What the fuck? What the fuck, man? Yep, mate. Vi står med mate. Ja, man. SATCOM uplink enabled. Kill confirmed. Ej, hvor går det strengt. Kill confirmed. Shit, mate. Shit, jeg fik 300 for headshot. Shit, mate. Shit, man. Åh. Tror jeg tager den der. Når du har den plussko, hva'? Ja, det er altid noget. Ja. Åh, okay. Nej. Oh. Nej. What the fuck? Oh, fuck, mate. Ja, mor. On the go. Au. Yes, så fik man det lille der. Kill confirmed. Nej, mate. Oh, fuck. Sakes. SATCOM Fuck's uplink sake. enabled. Enemy SATCOM spotted. My English accent. Ja, You're beautiful. you're British, actually. Beautiful. Ja. There's the asshole. Oh, there's the Mate. asshole. We won. We won. We won. Yeah, mate. Yeah, mate. Yeah, mate. Yeah, mate. We won. We won this. Prøv at se, jeg stod lige der. Jeg skulle lige til at nakke om. There was a lag spike with me. Nå, Ej, lige nogle flere. det var en fed, syg match. Det kan vi så diskutere over. Ja. Det var en god match. Tak for kampen. Ja, det er så lidt, mand. Fanfiction. Hvor er det koldt, mate. Det var lækkert. Jeg blev inviteret i en sådan samtale, hvor der var 50 med, vil du sige. Det var paid. Hvad siger du? Jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige. Nå, det var ærligt. Ja, jeg tror, jeg tager den. Jeg tror, jeg købte den der chainsaw. Nå, Den er både dejlig. den har jeg købt før. Er den syg i hovedet? Ja, det er light machine gun. Jeg har ikke prøvet den nemlig. Men det er, jeg har købt den, men jeg har bare ikke prøvet den. Det er okay. Nej. Nej, jeg bliver ved med at ændre ting til den. Så jeg kom til at købe alt for mange attachments. Nå, det træls. Ja. Nå, jeg har kun én squad point tilbage. Efter det her. Åh. For fuck's sake.